There's no time for faking. Your body's shaking to my feet. Hej, vi er Julius Moon, og vi spiller til fredagsrock i aften sammen med The Minds of 99. Og vi har lige lavet lydprøve, og nu skal vi ud og have kappet nogle nerver af. Vi skal prøve nogle vilde forlystelser. Det er nej, ikke? En vild, en helt vild. Det skal nok blive sjovt. Hvad har vi? Åh, fuck man. Jeg er jo egentlig virkelig høj. Det er sygt høj. Jeg er sgu ikke helt sikker på, at jeg skal op i den der lige nu. Failer du? Jeg skulle lige så sige det samme. Men kan vi ikke prøve noget andet? Jo. Bare, der er så mange fede forlystelser. Jo, det er det. Ja!